Hey JB, nu får jeg sikkert en rigtig god grin over, at jeg sidder her med alt det her sminke i hovedet, men det er altså fordi, vi laver musical, og jeg kun lige har kunne finde et lille hul lige nu. Men jeg håber, I kan tage mig lidt seriøst alligevel. Hvorfor jeg brænder for at få lov til at blive en del af det nye JB-udvalg, har jeg tænkt rigtig meget over, og der er et hav af grunde. Men en rigtig stor del af det ligger i motivationen og min kæmpe glæde ved JB, og hvor mange fede oplevelser jeg har fået med JB. Jeg er helt sikker på, at det kan blive endnu federe endnu, så vi bliver en del flere hænder til at løfte det. Og derfor tror jeg, at det her udvalg er rigtig, rigtig vigtigt til dels at lette NJR'sne lidt, og til dels at sørge for, at alle de rigtig gode idéer og kræfter, vi har rundt omkring i lokalforeningerne og i unitsene, de får en masse opbakning og en masse hjælp til at komme videre. Jeg brænder rigtig meget for at inspirere folk og for at træne og dels selv lære nyt, men også lære fra mig. Og derfor kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme ind i det her arbejde, så jeg dels skal med til at inspirere, men også lære en masse selv. Som I måske ved, så har jeg været aktiv lokalforeningsjunior rigtig lang tid, så jeg brænder rigtig meget for det lokale, og kunne rigtig godt tænke mig at skabe mere fokus på lokalforeningsarbejdet og de lokale aktiviteter i JB, hvilket også er en af de grunde til, at jeg rigtig godt kunne tænke mig at være med i JB-udvalget. Så kunne det selvfølgelig også bare være rigtig sjovt og spændende og nyt og udfordrende, og sikker på, at det ville blive en kæmpe fest, hvis vi kunne få startet det her op, og at JB ville blive super, super, super fedt at være en del af, og vi kunne få så meget mere aktivitet. Det tror jeg var det. I må have en rigtig god lørdag. Hej hej!